Som noget forholdsvis nyt her ved Aabybro Camping, der er vi begyndt at handle med autocamper, og vi tager selvfølgelig jeres brugte autocamper i bytte, som I kan se her, har vi allerede en del. Og vores hovednavn her, det er Benmar, som er blevet utrolig populær på grund af kvaliteten og prisen. Vi har dem fra 525.000 opad. Den store helintegrerede koster omkring 875. Og det er selvfølgelig med læderautomatgear 160 hestes motor. Og vi har lidt etrusk også, det er italiensk. Og vi vil se flere, så er vi på campingmessen i Herning i næste uge, fra med fredag.